Så til dagens øvelse, der har jeg allieret mig med min gode ven Daniel, som vil være med til at vise jer, hvad det er, vi skal lave. Og vi skal arbejde med noget, der hedder en spinal wave. Og en spinal wave ser således ud. Og det er sådan en bølge ned gennem ryggen. Man kan også vende den rundt, så man bølger den modsatte vej. Og progressionen til det her, det er at stille sig foran en blæk. Så prøver man at stille sig forholdsvis tæt på. Næselinorør, hagen, brystet, solar plexus, navle, hofte. Starter forfra, hovedet kommer ind, næse, hage, bryst, solar plexus, navle. Og så får jeg lige så stille fornemmelsen via væggen og laver sådan en bølgebevægelse. Og jeg kan vende den op nedefra. Samme progression mod væggen. Og det er med til at give en lidt mere bevægelig ryg, så den ikke kun bliver holdt lige, men den også kan bevæge sig i alle de forskellige facetter, de der små rygsøjleled, vi har. Bum, prøv det.